var godt. Det var godt. Min første tanke var umiddelbart sådan marxisme, men det ved jeg ikke. Det var måske bare fordi du sagde Das Kapital. Kapitalværkstedet, det er sådan et eller andet sted, der savner måske lidt på komme hver onsdag eller torsdag, hvornår nu kan komme der en gang om ugen og lige sådan snakke lidt frit og samtidig lidt dirigeret. Det er meget sådan, der blev vendt nogle gode ting et eller andet sted i det, synes jeg, fordi sådan, jeg tror, jeg lærte nogle ting om den måde, jeg selv sådan ser på penge, for eksempel, og ser på værdi et eller andet sted. Det her med meget lærerigt, og egentlig måske lidt forholde sig mere sådan kritisk til, eller ikke kritisk, det lyder sådan så hårdt, men sådan reflektere over, hvad er værdi egentlig for mig, og hvad giver værdi, og hvad koster værdi, og sådan, hvad er værdi? Det er det, jeg tænker, når du siger kapitalværkstedet. Hvad har jeg talt mest om? Mig selv og mine problemer. Og hun åbner lidt op. Og jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige til det egentlig. Det er 3 ting. Det er en cykel, et køleskab og en sofa. Det er vigtigt for at få et fuldt hjem, og det har jeg mulighed for med det penge der. Ellers har jeg aldrig nogensinde haft mulighed for at gøre nærheden af noget af det. Ja. Hjem er jo, jeg tror hjemmet også det, der sådan har hængt mest ved, og det indtil videre, når jeg har lavet de her lister og sendt ind til jer her på Kapitalværkstedet, har det faktisk været hjemmefokuseret. Fordi sådan, det er jo, altså, altså en ting er at bo et sted. Du kan sagtens bo et sted. Du kan bo i en kasse, du kan bo i et rum, du kan bo i et palæ. Men hvis det ikke er et hjem, så er det jo også sådan lidt koldt. Altså, det er nok federe at gøre et palæ til et hjem end en kasse. Men stadig lidt med sådan, hvad er et hjem, og hvad gør et hjem? Og sådan, rigtig mange af de ting, jeg sådan har brugt. Så altså, ting videre over har faktisk haft med hjemmet at gøre. Det er også det, hvor jeg nok har egentlig mest sendt hjemmerelaterede ønsker ind til jer her på Din Måde på Livet. Fordi sådan, jeg indså sådan, for et par uger siden, at jeg har sovet på en sovesofa i 8 måneder, og jeg har ikke haft en seng i sådan 3 år. Og bare noget så simpelt som det var sådan, gud, det føles virkelig sådan, det er ikke rart. Altså det er ikke rart at være, det er ikke dejligt at sove, det er sådan noget, der bare skal overstås. Fordi det er sådan, der er ikke en seng, der var en madras på gulvet, og nu er der en sovesofa, der er ved at knække sammen. That's not great. Så sådan, hjem kræver virkelig meget sådan tanke et eller andet sted at have, for ellers er det bare et sted, man bor. Det er sådan en laser, prins og skære, som jeg gerne med, fordi jeg netop ikke har, så jeg er ikke så muligt for at komme for langt væk fra hjemmet, altså på grund af min ryg og på grund af min angst, så er jeg ikke så glad for at gå alene på gaden og sådan. Men så har jeg mulighed for at købe sådan nogle ting, som jeg kan sidde hjemme og interessere mig og lave noget, producere noget, så jeg ikke føler mig helt overflødig. Jeg er måske også lidt, du fanger mig et sjovt tidspunkt nu, hvor du filmer det her, fordi at nu bliver også den meta til Arine. Men sådan, der var sådan opdaget for 2 dage siden, at der er en rotte, der har boet i hele min kælder, hvor den har spist og pisset og skidt på alt, jeg havde i min kælderrum. Inklusive det eneste billede, jeg har af min mor, der havde den tisset ud over det hele. Så jeg har stået disse 2 dage med Rotalon og sprit, og prøvet at redde det, der ligesom kunne reddes, men cirka 80% af mit kælderrum blev sendt til stor skrald, for det var sådan alt for ulækkert og ødelagt af rottetænder. Det er et hjem, jeg kan betragte som mit eget sted. Ja, det er et sted, hvor jeg er i tryghed.
comfort zone. Det er der, hvor jeg har min comfort zone. Og det skulle helst være sådan, så det skulle gerne være perfekt, så jeg ikke skal sidde i en sofa med et stort hul i. Eller et køleskab, hvor hvis jeg åbner det med for mange kræfter, så står det med lågen i hånden. Så det er ansynligt, fordi jeg har meget dårlig ryg og går meget dårligt. Så det hjælper mig meget med de penge der, for eksempel. Hvad skal der ske nu? Jeg tror, jeg vil prøve at bygge mig et hjem, der er mere intentionelt end drevet af spontant behov for at hårde et eller andet sygstoffer, fordi nu skal jeg være skrædder, eller næste uge er det så bageudstyr, fordi nu skal jeg være med en stor bagedyst. Altså det der med at prøve intentionelt omkring, hvad er det egentlig, jeg har i mit hjem, og hvad betyder noget? Og det var også derfor, at jeg stod 2 timer og vaskede min mors billede ned med Rodalon, fordi det et eller andet sted betød noget for mig. Hvor at alt det sygstof, jeg har hårdet i 10 år, overhovedet ikke betød noget. Det måtte godt komme til at stå og skralde. Ja, meget nyt. Det har aldrig været sådan i hele mit liv. Jeg har aldrig nogensinde fået noget, eller i nærheden og sådan noget der. Det er også derfor, det føles så mærkeligt for mig, at jeg kan modtage det. Fordi jeg skulle kæmpe for alt i hele mit liv, og jeg skulle kæmpe for det. Og nu får jeg pludselig noget for jer. Det er sådan lidt, det er sgu en underlig følelse. Men det er en god ting. Det synes jeg. Det hjælper meget, meget. Men nogle ting, som jeg aldrig ville kunne få. Jeg skulle spare op til hver eneste ting. Og det ville tage mig, jeg ved ikke hvor lang tid. Altså. Og nu har jeg mulighed for at købe ting næsten på samme tid. Så for dag 1 af, hvis nogen flytter ind, og jeg kommer ind og havde sådan nogle penge. Det må være skæbnen, der har grebet ind der og sagt, nu er det på tide. Hr. Rasmussen skal have det godt.